tøj for mig, det var, det var, hvad jeg kunne få. Vi kunne komme op på kommunekontoret. Ligesom hvis du går i genbrugscenter i dag, så kunne vi komme op på kommunekontoret, og i kælderen dernede hang der en masse brugt tøj. Så den her socialrådgiver, som tog sig rigtig meget af vores familie, hun sørgede for, at vi kom derop en gang imellem, og så fandt os noget tøj. Og ellers så arvede jeg tøj efter mine to fætre. Jeg ville jo helst ikke gå i skole, men, eller hvad hedder det, i kjoler og sådan noget. Men det var svært for piger nogle gange. Det var svært at få lov til altid at rende rundt i lange bukser. Men jeg arvede tøj efter mine fætre. Jeg arvede deres jakker. Det var sådan toradet. Man siger, der var knapper i begge sider. Så kunne man flytte det om til at være til piger og til drenge, for det skulle jo knappes højre og venstre. Mine fætre, de passede ufatteligt godt på deres tøj. Det forlangte deres mor. Men det var jeg ikke god til, fordi jeg klatrede. Jeg var meget dreng. Så når jeg arvede min fætters tøj, så blev det revet i stykker. Og det synes min mor var rimelig irriterende. Min mor, hun havde en veninde, der var syrske. Og hun syede nogle gange nogle nederdele til mig. Hun forstod ligesom godt, hvad det var, jeg ville, så hun syede sådan nogle nederdele, som jeg kunne holde ud og gå med. Men jeg kan faktisk ikke huske, nogensinde har været ude og købe tøj. Det har jeg egentlig aldrig tænkt over, men jeg kan ikke huske det. Men jeg kan huske alle de gange, hvor vi har siddet op på gangen op på kommunekontoret. Hvad årstal er det været? Det har været hele vejen op fra, så længe som jeg kan huske. Vi flyttede væk fra midtbyen i 52, og så boede vi ude i Rødovre fra 52, og så indtil jeg flyttede til Fyn, forskellige steder i Rødovre. Så det har været både 50'erne og 60'erne. Men så begynder jeg jo at få arbejde, og så er det, at jeg præcis kan huske den dag, ikke datoen, men den dag, jeg gik ind og købte mine allerførste cowboybukser. Og jeg kan huske, der stod en dame i butikken, og syntes, det var et forfærdeligt stykke tøj. Og at der stod en ung mand, fordi de talte om, hvordan man fik dem på, når de var så stramme. Og så sagde ham den unge mand, så sagde han, at det skulle man bare gøre, når de var våde. For så kunne man komme i dem. Og så gav de sig, så de passede til kroppen. Så stramme var mine cowboybukser ikke. Men jeg var fuldstændig vild, da jeg gik hjem med mine første cowboybukser, og jeg tror, jeg gik med dem hver dag i et helt år, før jeg fik råd til at købe nogle flere. Og jeg tog aldrig kjoler på sidenhen. Den dag cowboybukserne kom ind i mit liv, der gik jeg med lange bukser.